det er mig. Og far? Ja, far, han er lidt forsinket i dag. Men det gør ikke noget. Vi kan bare gå i gang. I dag, der skal vi nemlig male mandaler! Og det der med at male mandaler, det er jo sådan noget med... Far! Hej Basse. Far! Ja. Hvor kunne du være, hva'? Undskyld, jeg kommer så sent, men jeg havde en lidt vild date i går, og det tog sin tid. Er det noget med en date for noget? Jamen, det er noget, voksne mennesker gør. Jeg ved ikke, om du kommer til at opleve det eller prøve det, men altså, det må vi jo se med tiden. I dag, der skal vi male mandaler. Lad os komme videre til det. Jeg kan lige fortælle, at mandalaen, det er jo en ting, der kommer fra Kina, hvor de sidder hele dagen og kommer i trance, mens de maler lige så langsomt med små fedtfarver, der er lavet ud af og slapper Hvor lang tid bruger du på det? Jeg bruger 4 timer på 4 timer? Det er vigtigt, at man bruger 4 timer. Okay. Det er så, hvis man skal gøre det rigtigt, det er vigtigt, at man gør det rigtigt. Er det ikke meget lang tid? 4 timer? Med hokus pokus, ikke? Jamen det er fordi, Men prøv at se her. Det her, der er ikke noget hokus pokus over det her. Prøv at se her. Den er lavet på 2 minutter. Ja, den er fra internettet. Har du bare printet den ud, Der er eller hvad? instruktioner her. Hvordan har du kunnet det? Du tager jo bare det her link, der står i hjørnet, ikke? Jo. Det tager 2 minutter at lave. Jamen så har du bare printet den ud fra internettet. Jamen, det har jeg vel nok at have farvelagt den, ikke? Men det er jo ikke, det er jo forkert. Det er jo forkert. Det er jo ikke snyd. Jo, for din mening, men det er jo du skal ikke have så travlt. Nej. Men så kom i gang med at male en mandala. Nej, Kan du se? jeg skal ikke kommer have din din lille hjælp. arm. Ikke din hjælp. Og det var alt for i dag. Vi siger tak for i aften. Og, Jeg håber, I hyggede. Jeg har lært en masse. Tak, kamera. Tak, fordi du gad at filme mig. hej. Tak for i dag.